Hej og velkommen til Livets Hjørner. Jeg hedder Claudia Lerman Lyhr Hansen, og jeg er psykoterapeut. I dag har jeg haft besøg af psykolog Carsten René Jørgensen. Carsten er blandt andet professor i klinisk psykologi på Aarhus Universitet. I dag vil Carsten gøre os klogere på skam. Vi kommer blandt andet ind på konstruktiv skam og destruktiv skam. Vi kommer ind på, hvilken grader der er af skam. Vi taler også lidt om, hvad forskellen er på skyld og skam. Vi kommer ind på, hvilke forsvarsstrategier der kan være, når man har en destruktiv skam. Hvis man har en destruktiv skam, kan skam godt gemme sig lidt inde under andre symptomer, som for eksempel angst og stress. Det og meget mere vil Carsten gøre os klogere på. Så velkommen til, og tak fordi du lytter med. Hej Carsten. Hej Claudia. Og velkommen til. Tak fordi du vil komme hjem til mig. Tak. Jeg har jo haft fornøjelsen af at læse nogle af dine bøger, og jeg har også haft fornøjelsen af at høre dig til en temadag der, hvor jeg studerede til psykoterapeut. Ja. Og der snakker du en masse om skam. Ja. Og jeg har også læst din bog om skam. Og så tænker jeg, det kunne jeg godt tænke mig at fokus på her i et afsnit i min podcast. Ja. Så derfor så var jeg så heldig, at du sagde ja tak til at komme. Så jeg tænkte, vil du starte med at lave en lille præsentation af dig selv? Jo. Og så kører vi ellers bare på bagefter. Ja, jeg hedder Carsten René Jørgensen, og jeg er professor i klinisk psykologi på Aarhus Universitet. Så er jeg også tilknyttet noget, der hedder Klinik for Personlighedsforstyrrelser på Skejby Sygehus. Og mit arbejde er sådan en blanding af, at jeg laver forskning, jeg skriver bøger, jeg skriver også artikler. Så underviser jeg en del, både på universitetet og uden for universitetet, og så har jeg også patienter. Det er primært patienter med relativt alvorlige borderline personlighedsforstyrrelser, identitetsforstyrrelser, og så har jeg også nogle få egenterapier. Det vil sige, det er nogle psykoterapeuter, der selv går i terapi, for ligesom at lære sig selv bedre at kende. Ja. Og det her, det har jeg lavet i 25 år-agtigt. Jeg beskæftiger mig med borderline personlighedsforstyrrelser, narcissistisk personlighedsforstyrrelser i 25 år. Både hvordan forstår vi forskellige lidelser, og hvordan behandler vi dem psykoterapeutisk. Ja. Så det er lidt en anden målgruppe, end det jeg er vant til. Ja, det er det nok. Ja. Men vi kommer jo ind på det hele, så lad os bare starte. Men jeg tænker, det første, som jeg gerne vil have, det er, at jeg snakker i hvert fald meget om det her med både skam og skyld. Mm. Men kan vi lave sådan en forskel, eller lige fortælle forskellen på skam og skyld? Ja. Ja, der er jo virkelig nok to forskelle, der er vigtige her. For den ene, det er, hvordan skelner vi mellem skam og skyld. Og den anden er, der er nok også forskellige former for skam. Hvis nu vi lige starter med det faktisk, så vil jeg sige, at man skal skelne mellem nogle former for skam, som er konstruktive, og så er der nogle, der er destruktive. Og det er de destruktive, vi griber fat i psykoterapi, og det er dem, der typisk er smertefulde, plagsomme for de mennesker, vi møder i det terapeutiske rum. Så hvis vi lige starter med at skelne det her, jeg vil sige, at der er nogle former for skam, som er konstruktive på den måde. Det er en form for skam, som fortæller os, når vi er i gang med at overskride andres grænser, eller vi er i gang med at overeksponere os selv, eller blamere os selv, så får vi sådan den her lille stik i maven, eller hvor vi nu får den henne, som fortæller os, nu er du i gang med noget, der ikke er særlig smart socialt. Du er i gang med at krænke et andet menneske, så nu må du hellere lige stoppe lidt op og finde ud af, hvad du har gang i. Mm. Den form for skam, den er rigtig vigtig, for den sætter os i stand til at fungere socialt. Vi kan være i relationer, blandt andet, fordi vi har den her konstruktive skam. Ja. Det er også noget med ikke at overskride kulturelle tabuer, og altså det hele taget noget med at opføre sig ordentligt, hvis man skal sige det sådan lidt plat, ikke? Ja. Så det er den konstruktive skam. Og så er der så den destruktive skam, det er jo så den, der er ødelæggende og kan være medvirkende årsag til psykisk lidelse, og den kan være med til at vedligeholde psykisk lidelse, og det er jo selvfølgelig den, der er den besværlige, ikke? Fordi der er det hele mig, der for evigt er forkert, der er noget galt med, der er defekt. Så den er besværlig. Ja. Og så er det så, hvordan får vi så skelnet skammen fra skylden? For det er jo det, du sådan set spørger om, ikke? Og det er jo selvfølgelig et vigtigt spørgsmål. Og hvis jeg nu skal sige det sådan hurtigt. Skyldfølelser, det handler om, at jeg gør noget konkret, som er forkert. Så det vil sige, det er afgrænset til nogle handlinger, som er forkerte, som jeg føler skyld over, og som jeg kan angre, jeg kan sige undskyld, jeg kan zone, jeg kan gøre noget for ligesom at rette op på den skade, jeg har gjort, og har fået skyldfølelse over. Og det er vel ikke altid en bevidst handling? Nej, det er det ikke nødvendigvis, men jeg kan se, at jeg har gjort noget forkert. Mm.
Hvis nu for eksempel vi sidder sammen her, og så lige om lidt, så spilder jeg noget fuldstændig over dit bord, og så ødelægger jeg en af dine bøger, et eller andet. Så vil det jo være en konkret handling, og den kunne jeg godt få sådan lidt skyld over, og synes nu, det var da kikset, ikke? Men så kan jeg jo sige undskyld, og jeg kan tørre op efter mig, jeg kan måske også tilbyde, og hvis nu det er en bog, der er helt ødelagt, så kan jeg tilbyde at købe en ny bog til dig, og så er jeg på en eller anden måde rettet op på det, jeg har gjort forkert, og det er en konkret handling. Ja. Hvis nu det er skamfølelser, vi taler om, så er det jo hele mig, der er noget galt med, så det er ikke knyttet på en konkret handling. Det vil sige, det er lige meget, hvad jeg gør, så er jeg grundlæggende forkert, jeg er defekt, jeg er ikke værd at elske, og så kan det godt være, at det er den samme handling, der sådan får den her meget alvorlige skamfølelse til at blusse voldsomt op. Men det er ikke kun mig, der er kikset, fordi nu har jeg væltet kaffen her. Det er bare endnu et bevis på, hvor umulig og håbløs jeg er, og der er ikke nogen, der kan synes om mig. Så det er meget, meget mere omfattende, og jeg kan ikke gøre noget. Altså selvom jeg tør op, så er jeg stadigvæk fuldstændig umulig og defekt, og en, der ikke er nogen, der vil. Så jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan ikke slippe ud af skamfølelsen. Det kan jeg godt af skyldfølelsen, sådan meget hurtigt sagt. Ikke? Så det er skyldfølelsen, der er det en konkret handling, der er omdrejningspunktet. Skamfølelsen, der er det hele mig, der er omdrejningspunktet. Så det er bare din tilstedeværelse? Ja, det er det sådan set. Min væren i verden er forkert. Jeg har egentlig ikke ret til at være i verden, fordi jeg er så forkert. Og det kan jo så gøre, at jeg gør en hel masse ting, som er problematiske for mig selv. Altså jeg kan for eksempel blive en enorm pleaser. Altså jeg skal hele tiden please andre, helt ud over, hvad der egentlig er rimeligt. Jeg skal altid sørge for andre hele tiden, i et forsøg på at få en oplevelse af, at jeg har ret til at være i verden. Fordi grundlæggende oplever jeg, at det har jeg ikke ret til. Så den her følelse af den skam, den du beskriver, det er jo den usunde. Ja, den er usund, den er destruktiv, ja. Og der laver vi sådan automatisk nogle forsvarsmekanismer for det strategier. Ja. Og det kunne for eksempel være at blive en pleaser. Ja, det kunne være en af dem. Ja, og hvad kan vi ellers gøre? Fordi jeg tænker, det må være enormt ødelæggende i forhold til, når vi bygger op i relationer. Ja, det er det. Det er det. Altså det er jo meget ødelæggende for relationer, det er meget ødelæggende for evnen til at være i både psykologisk og følelsesmæssig kontakt, fordi jeg tør jo ikke være i kontakt. Jeg tør ikke vise, hvem jeg er. Jeg tør ikke få nogen tæt på mig, fordi så bliver det afsløret, hvor forfærdeligt et menneske er, for nu at sige det sådan lidt hurtigt. Ikke? Så noget af det, jeg jo kan gøre for at beskytte mig imod skam, det er jo at holde andre på afstand. Eller have en facade, hvor jeg giver udseende af at være en anden end jeg. Så der er nogle ting ved mig selv, jeg ikke kan vise til andre. Så jeg skal hele tiden være på vagt. Jeg skal hele tiden beskytte den her facade, og jeg er hele tiden bange for, at der er nogen, der kan kigge ind bag ved facaden, eller der opstår sprækker i den her facade, for så bliver det afsløret, hvor forfærdeligt et menneske jeg i virkeligheden er. Så det er jo selvfølgelig også med til, at jeg kan ikke for alvor have nogen tæt på mig. Og det er der jo mange problemer, og et af problemerne er jo så, nu vi siger, det der skal til for at afgifte den her destruktive skam, det er at få andre mennesker tæt på, og opleve, at de faktisk ikke ser ned på mig, foragter mig, væmmes ved mig, forlader mig, selvom de ser, hvem jeg i virkeligheden er. De kan godt lide hele mig. De kan godt lide hele mig, ja. Selvom jeg hader dele af mig selv, eller foragter dele af mig selv, så oplever jeg, at der er jo andre, der godt vil mig, selvom jeg har nogle mindre charmerende sider, for det har vi jo alle sammen, det har jeg jo også. Altså alle har jo sider, der er mere sympatiske end andre. Altså sådan er det jo. Så det er jo grundvilkår ved at være menneske, at man kan ikke være perfekt hele tiden, eller det er man jo i virkeligheden aldrig, og man har nogle sider, som er måske lidt mindre sympatiske og tiltalende end nogle andre. Sådan, det gælder jo os alle sammen. Jo. Ja. Men tilbage til min pointe, det der så er problemet her med skammen, det er jo, at hvis jeg så tager en facade på hele tiden for at beskytte mig selv, så er der jo aldrig nogen, der for alvor møder mig og ser hele mig. Så det vil sige, at den der kontakt, der er nødvendig for at afgifte skammen, den får jeg i virkeligheden ikke. Fordi hvis jeg oplever, at der er nogen, der egentlig måske vil mig bare sådan lidt, så kan jeg jo ikke vide, er det min facade, det vil, eller er det mig, det vil? For jeg viser dem kun facaden. Yeah. Og det er jo det, der så bliver et kunsten i det terapeutiske rum. Det er faktisk ganske langsomt at hjælpe klienten til at ture vise flere sider af sig selv. Åbne op for de her mørke rum, som der kan være skjult nogle skamfulde oplevelser, eller en skamfuld historie, eller nogle skamfulde selvdele, eller hvad det nu kan være, der kan være gemt derinde, lukke op for de der mørke rum, og så opleve, at terapeuten forhåbentlig ikke reagerer med at trække sig, eller foragte personen, eller lægge afstand, eller altså på alle mulige måder reagerer negativt. Ja, man griber klienten og er der for hende. Og bliver der, og rummer de der sider, og godt kan se på dem og tale om dem, uden at terapeuten trækker sig. Ja.
Og det er det, der gør, at klienten selv bliver mere intakt med det, og kan mærke, at det er okay. Ja, over tid, okay. kan man sige. Ja, det vil jo tage noget tid. Ja. Både med skam og skyld, så er det jo noget, der er genkendeligt for os alle sammen. Vi kan alle sammen være skyldige, vi kan alle sammen... Ja, det er et grundelement i at være menneske jo. Ja. Så vi håber jo alle sammen har skam, for det der en del af problemet er, at dem, der er skamløse, de er jo socialt problematiske. Altså, vi kan jo sagtens finde eksempler på voldsomt skamløse personer, også i offentligheden. Og det er jo meget problematisk. Ja, det må man sige, fordi du kan ikke integrere. Det er jo svært sådan ligesom det er svært at have en kommunikation, der er ligeværdig. Ja, du kan også blive intimiderende i forhold til andre mennesker. Du er invaderende i din skamløse adfærd. Ja. Så det er jo det der med, at når den konstruktive skam ikke er der, så kan du tromle ind over andres grænser, du kan kontrollere andre med din skamløse adfærd. Og det er jo udefra betragtet ret problematisk. Ja. Og så kan man så sige, de mennesker skal vi også prøve at forstå, fordi hvorfor er det, de er skamløse? Og det kan der jo selvfølgelig være mange grunde til. Ja. Nogle af dem er måske narcissistisk forstyrret, andre er dyssociale. Ja. Og det kan vi også gøre noget for at afhjælpe. Så det er det med også at kunne have et psykologisk blik på dem, som vi egentlig synes opfører sig usympatiske. Ja. Og når nu vi har den her form for skam, som er ret usund, er det så er det os alle sammen, der kan have den her usund, eller er det dem, der er opvokset i traumatiske hjem, eller dysfunktionelle hjem, altså, eller er det os alle sammen? Hvad er det, der gør, at vi lige pludselig har fået den her tilgang til skam? Jeg tror, når vi taler om det på den her måde, så skal vi være opmærksom på, at skamfølelse, det er jo en dimensionel følelse. Så det vil sige, sådan som jeg i hvert fald ser det, så skal vi betragte skam som en følelse, der ikke er, det er ikke enten konstruktivt eller destruktivt. Der er grader af konstruktiv skam, og der er grader af destruktiv skam. Så det vil sige, den konstruktive skam, det er jo den, vi helst skal have alle sammen i en eller anden grad. Ikke? For den hjælper os til at fungere socialt, og til at kunne være i sunde relationer. Så er der den destruktive skam. Den vil de fleste af os jo nok have i en vis grad. Men det rimeligt sunde menneske vil ikke have ret meget af den, og måske næsten ingenting af den. Fordi den destruktive skam, den handler jo om, at der sådan der er en understrøm af, at jeg grundlæggende er forkert og ikke værd at elske. Ja. Og den er jo ikke god at have. Nej. Så det er, jeg vil nok sige, den destruktive skam, som er mere kronisk, den ser man primært hos mennesker, der af en eller anden grund har noget i deres bagage, som gør, at de har det lidt besværligt. Ja. Og man kan jo have det besværligt på mange måder. Ja. Og så det kan jo ses i forbindelse med depressioner, personlighedsforstyrrelser, spiseforstyrrelser, så det er jo ikke sådan, det er jo ikke afgrænset til en specifik psykisk lidelse. Eller. Så sådan kan man ikke sige det. Men så den er ikke kommet af opvækst, eller den kan også være kommet af... Altså det er selvfølgelig noget, der udvikler sig over lang tid. Altså sådan grundlæggende, så er det jo noget med... i alt for høj grad har oplevet, at man ikke er blevet set og værdsat og anerkendt, så den person, man er. Så det er noget med, at man over lang tid har haft den der følelse af, jeg er ikke rigtig elsket, jeg er ikke rigtig ønsket, jeg har ikke rigtig betydning, eller jeg skal være på en bestemt måde for, at andre vil mig, andre vil holde af mig, andre overhovedet vil acceptere, at jeg er her. Altså når jeg siger det på den her måde, så er det jo forskellige grader, vi taler om igen, ikke? Så når vi taler om destruktiv skam, så er det også noget med at være opmærksom på, jamen, destruktiv skam, den skal vi også se som noget, der kan være i forskellige grader, og når vi taler grader, så er det både noget med, hvor meget af min person omfatter det. Er det både min krop, min person, min historie, min måde at være på i forskellige sammenhæng? Er det alt det, den destruktive skam omfatter, eller er det, så må sige, kun min krop? Det kan være slemt nok, ikke? Men, okay, så det er ligesom, hvor meget omfatter den, og det andet er, hvor kronisk den er. Altså, er den der hele tiden meget kraftigt, eller er den der kun en lille smule af tiden, og ikke så kraftigt? Så det er igen det der med, at vi skal se det som en dimensionel ting, det her. Ja, med den destruktive skam, ikke? Så du spørger om det der med, har vi alle sammen destruktiv skam? Ja, men ikke i alvorlig grad, vel? Nej. Heldigvis, kan man sige, ikke? Ja, og der kommer, kan man sige, måske vores egen fornuft ind en gang imellem, når vi får en destruktiv skam. Altså, hvis vi har en overvejende sund skam, så kan man måske godt nogle gange sige, ja, det kan godt være, at du er lidt overvægtig, men det skal nok gå. Altså, vi får ikke slået os selv så voldsomt meget i hovedet med det. Hvorimod, hvis man hver dag kigger sig selv i spejlet, og hver dag kritiserer sig selv for det, så er den overtaget af den usunde, ikke? Jo. Altså, det med overvægt, det er jo et godt eksempel på,
hvordan der også er en masse kulturelt i, hvad det er, vi skammer os over. Fordi det er, altså efter mine begreber, så er det meget specielt, at i vores kultur, der skal der egentlig ikke så meget til, at man kan overtage den der forestilling om, at hvis man er overvægtig, altså hvad er overvægtig egentlig, ikke også? Så er der noget galt med en. Ja. Det er jo ret specielt egentlig, fordi hvorfor er det egentlig skamfuldt at veje lidt mere end gennemsnittet? Altså der er et eller andet, der er noget meget kulturelt i det. Ikke? Ja. Man kunne sige det samme om rigtig mange andre ting. Altså indtil for ikke særlig længe siden, så var kvindens seksualitet jo også meget forbundet med skam. Det er heldigvis under afvikling, men der er jo stadigvæk subkulturer, også i Danmark, hvor især kvindens seksualitet er meget forbundet med skam. Og det er jo meget kulturelt betinget. Ja. Fordi hvorfor skulle den være forbundet med skam? Ja. Eller hvorfor skulle seksualitet i det hele taget være forbundet med skam? Ja. For det er jo en del af os som mennesker, at vi har en seksualitet. Ja, lige præcis. Og man kan sige lige med det, du nævner der kommer jeg også til at tænke på den verden, vi lever i forhold til de sociale medier og sådan noget. Der møder jeg i hvert fald rigtig mange klienter, der kommer til at sammenligne sig med det, de ser derinde. Apropos overvægt, eller om det er seksuelt, eller hvad det er. Så det her, kan man det? Er det okay? Jeg kan det. Jeg er også mærkelig, fordi jeg kan godt lide sådan og sådan. Eller, hvor det her, man ligesom at stille spørgsmål til dem og sige, jamen, hvad er det, der gør, at du er mærkelig i det? Ja. Altså, prøv at vente. Altså, det jeg rigtig gerne vil have, det er, at de prøver at se nænsomt på sig selv, også at finde ud af, er du mærkelig, eller er det bare sådan en, der har sat ned over hovedet på dig? Så det her med at vente en gang imellem, synes jeg, kan være lidt spændende. Ja, hvor kommer følelsen fra? Ikke? Ja, lige præcis. Fordi nogle gange så kommer følelsen jo nok primært fra ens historie. Præcis. Og hvis nu det for eksempel er noget med at være mærkelig, eller have en forkert krop, så kan det jo handle om, at der er nogen, der tidligt i ens liv, og igen på en eller anden måde har signaleret, at ens krop er forkert. Eller man er lidt underlig. Ja. Hvis man ikke er tilstrækkeligt udadvendt, eller man er alt for udadvendt, eller man er alt for talende, eller man er alt for tavs, og der kan være alle mulige grunde til, at omverdenen signalerer til en, at man er forkert. Ja. Så det er jo en måde, det her det kan være opstået af. Ja. Så det er en måde at kigge på sin historie. Det andet det er også at være opmærksom på, måske også sammen med andre, at det, der får mig til at føle mig skamfuldt forkert, det kommer fra elementer i kulturen, som jeg egentlig ikke synes er okay. Og der, altså kropspositivister for eksempel, det er et godt eksempel på, de går jo op imod, de afviser den der forestilling om, at man skulle være forkert, bare fordi man vejer lidt mere end et eller andet statistisk gennemsnit. Ikke? Altså nu taler jeg selvfølgelig ikke om, at nogle gange, så kan overvægt være så voldsom, så det er meget usundt for en. Det er jo ikke det, vi taler om. Ja, det er sundhedsskadeligt for en. Ja, det kan være sundhedsskadeligt for en, men det er jo en anden slags problemstilling. Ja. Derfor skal de mennesker jo ikke udskamme, som de skal hjælpes til ikke at være så overvægtige, så det er livstruende, men det er noget andet end at udskamme. Ikke også? Så min pointe, det er det der med også at være opmærksom på, jamen når jeg skammer mig over det her, eller jeg skammer mig over min seksualitet, eller jeg skammer mig over, min krop er på en bestemt måde, jeg har for store bryster, eller for små bryster, eller hvad det nu kan være, mit hår er forkert, et eller andet. Så er det noget med også at være opmærksom på, hvor kommer den forestilling fra? Ja. Og kunne den komme udefra, sådan en, jeg har overtaget, eller, og det er så lidt en anden, også en spændende vinkel på det her jo, nogle gange må man nok også sige, at den her grundlæggende følelse af, at være forkert og defekt og utilstrækkelig, som skammen jo sådan kredser om. Det kan være grundfølelsen, som egentlig er lidt ukonkret. Det vil sige, det er sådan den der fornemmelse af, hele tiden er den der fornemmelse, at der er noget galt med mig. Ja, jeg er utilstrækkelig. Ja. Der kan det nogle gange være på en måde en forsvarsstrategi, at prøve at koble den op på noget konkret. For eksempel, det der er forkert med mig, det er, at jeg er overvægtig. Så hvis bare jeg taber mig, så kan jeg føle mig rigtig. Men det hjælper jo så desværre ikke, hvis det virkelig er en mere grundlæggende skamfølelse. Den kommer et andet sted fra, så hjælper det ikke noget, jeg taber mig. Nej. Fordi så er det bare noget andet, der er galt med mig. Ja, så den ligger meget langt dybere. Så den ligger dybere, ikke også? Ja, ja. Det kan være for en skønhedsoperation, og så tror jeg føler mig okay, men i virkeligheden så kommer det her et andet sted fra. Ja. Så den er bare hængt op på, at der er noget galt med min krop. Ja. Men så selvom jeg korrigerer den, når man så må sige ved en eller anden operation, så forsvinder følelsen ikke af, at jeg er forkert eller utilstrækkelig. Og den synes jeg også er meget genkendelig i forhold til nogle af de klienter, jeg har, der kommer op med noget, vi kalder det et tema, eller kommer op med noget, hvor de tænker, det her vil jeg gerne arbejde med. Men i virkeligheden ligger der noget andet indenunder, ikke? Og der kan jeg godt ligge en skamfølelse, som jeg nogle gange tænker, at det er i hvert fald det, der skal arbejdes med, frem for det, de egentlig kom og mente, det var. Ikke? Men de klienter, som nogle gange kommer, nu har du jo lidt en anden målgruppe, end jeg har, men vi kan vel godt blive enige om, de ikke altid lige selv ved, at det er en skamfølelse, de skal arbejde med. Ikke nødvendigvis. Nej, fordi noget af det, jeg har oplevet, det er, at når jeg sådan er begyndt at arbejde meget nænsomt med det, når man er kommet længere ind i det,
så er det meget sådan, altså, de kan ikke forstå det der med, når jeg taler ind i skamfølelsen. Altså, det er jo ikke sådan, man bare lige siger, jeg tror, du skal arbejde med skam. Det er jo ikke sådan, det foregår, vel? Men de kan ikke sætte op på en skamfølelse. Nej. Er det genkendeligt for dig, eller hvad? Ja, altså, jeg tror lige, jeg starter lige lidt et andet sted, når jeg svarer på det. Ja, for det er genkendeligt. Men det handler jo om skamfølelses natur, om man så må sige. Fordi det, der er meget karakteristisk ved skamfølelse, det er en følelse, vi helst vil gemme væk. Ja. Altså, skamfølelsen, den trives bedst i mørket. Så det vil sige, vi vil alle sammen have det sådan, at hvis vi skammer os, så vil vi helst stikke af. Ja. Vi trækker os fra kontakt, og vi prøver at lukke den ned for skamfølelse, fordi den er så ubehagelig. Altså, det at blive ramt af skam, det er skamfuldt i sig selv, og så får man lyst til at stikke af, også fra sin terapeut. Ja, for så det er noget med at gå langsomt derind. Ja, den er så det er noget med, at man skal gå langsomt derind, ikke også? Man skal gå nænsomt derind. Man skal hele tiden afstemme tempoet, når man nærmer sig skamfølelsen efter, hvad kan det her menneske, man sidder overfor, i virkeligheden klare? Ja. Det, jeg mente med det her med, når jeg taler om skam til mine patienter, så er det jo ikke som en direkte, og det er heller ikke sådan inden for de første mange sessioner, det foregår. Men det, jeg mærker, det er, at der er bygget sådan en kæmpe forsvar op omkring det. Så selvom jeg prikker meget nænsomt og pakket ind i alt muligt, så mærker de det. Altså, der er sådan nogle sensorer ude for, at der skal ikke meget til, før man kommer til at prikke til en skamfølelse. Nej. Og det, jeg egentlig ville med det er det her med det forsvar, de bygger op. Der ligger jo en masse andet, vi kan tale ind i der, for at få det forsvar ned. Ja. Og ud over at validere klienten og være der og støtte det møde, hvad tænker du så? Jeg tror lige, jeg starter lidt andet. Jeg starter lige et par trin tilbage, fordi det, der jo ofte er på spil der, det er jo angsten for at blive afsløret. Så det vil sige, jeg er jo super trænet i, jeg er super sensitiv omkring tegn på, at nu der er en, der er ved at opdage sprækkerne i mit forsvar. Og så skal jeg være på vagt, så skal jeg trække mig, så skal jeg begynde at snakke om noget andet. Jeg skal blive væk næste gang. Og på mange måder det er jo forståeligt, fordi jeg kan ikke holde ud af den der skamfølelse blusser for meget op, og jeg kan ikke holde ud, at du ser de skamfulde dele af mig. Og grunden til, at du ikke kan holde ud, er jo, fordi det ikke har været legalt. Ja, og fordi det er meget ubehageligt. Det er jo grundlæggende ubehageligt at blive overvældet af skam, fordi så er man jo forkert, utilstrækkelig, ikke være elsket, den anden trækker sig frem og alt det her. Ikke? Så det er ligesom den ene del. Så den anden del, det er jo netop det fort, man skjuler sig i. Og det kan man ikke bryde ned sådan lige. Man skal gå meget langsomt frem. Man skal tage en lille sten ud af gangen. Måske skal man lige tage en lille sten ud, og så skal man kigge ind igennem der, og så skal vi lige kigge lidt på, hvad er der inde bag ved muren. Og så sætter vi måske stenen i igen, og så fortsætter vi næste gang. Så det er noget, man ikke kan gå derind for hurtigt, fordi så trækker patienten sig. Så det, man også nogle gange taler om, det er jo, at skammen, det er en antiterapeutisk effekt. Altså det er en antiterapeutisk følelse. Fordi selve det at tale om, at man har det svært, selve det at have brug for hjælp til at finde ud af noget om sig selv og sin historie, det er i sig selv skamfuldt. Ja. Så derfor skal vi gå langsomt frem. Så den sidste ting, der nok også er vigtigt her, min seneste bog, den handler om narcissisme, den er lige udgivet for ganske kort tid siden. Ikke? Så det, der også er i spil her, det er jo også en narcissistisk sårbarhed. Altså mit selvbillede og mit selvværd er truet, når skamfølelsen, den er ved at blusse op. Ja. Og så stikker jeg af, så beskytter jeg mig selv, og så lukker jeg måske alle skotter. Jeg sørger for, at du ikke kommer tættere på. Jeg trækker mig fra dig, fordi du kommer alt for tæt på, alt for hurtigt. Ja. Og jeg tænker også, det må være, med den type klienter, det må være enormt grænseoverskridende i sig selv at gå til terapeut. Det er i hvert fald potentielt grænseoverskridende. Og det, der jo oftest er indgangen, det er jo så noget andet. Så det vil sige, jeg går jo ikke ind i terapien med, at nu skal jeg afsløre mine skamfulde sider af mig selv. Så det er noget, der kommer sådan efterhånden. Ja, du kommer netop med et andet issue. Ja, klienten kommer typisk med et andet issue, så det er ikke skamfølelsen, der er indgangen. Og man må også sige, altså helt generelt, skamfølelsen i sig selv, det er jo ikke en psykisk lidelse. Og det er den destruktive skam sådan set heller ikke. Det er ikke i sig selv en psykisk lidelse, det er ikke en diagnose. Men det er en stærk effekt, som er meget fremtrædende ved mennesker med en lang række forskellige lidelser. Og den kan jo også være fremtrædende hos mennesker, der ikke nødvendigvis har en psykiatrisk diagnose. Derfor kan den godt fylde en hel masse.
Men det er stadigvæk som regel ikke den, der er indgangen. Det er noget andet. Det er, jeg har forstyrret spiseadfærd, eller jeg er selvskader, eller jeg hader mig selv, eller jeg har svært ved at have andre mennesker tæt på mig, eller jeg kan ikke rigtig gå ind i et langvarigt parforhold. Jeg har en masse dates og nogle masse kortvarige kærester, men så stikker jeg på en eller anden måde af, at jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad handler det egentlig om. Men det kunne jo blandt andet handle om, selvfølgelig handler om rigtig mange forskellige ting, men noget af det, der jo sker i en relation, at den begynder at udvikle sig til et tættere parforhold, det er, at den anden kommer tættere og tættere på. Og kan jeg holde det ud? Kan jeg holde ud, at den anden ser stadig flere sider af mig? Og nogle af de ting, jeg egentlig har tænkt mig, det var der aldrig nogen, der skulle se. Den begynder den der potentielle kæreste jo at se. Og så bliver jeg bange, og så trækker jeg mig. Og det er vel og det behøver ikke at være psykopatologi. Det er ikke nødvendigvis en psykisk lidelse, men der kan skammen også være vigtig. Men det er stadigvæk typisk ikke skammen, jeg henvender mig med. Det er mere det der med, måske jeg er ensom. Fordi det er jo også en af de alvorlige konsekvenser, der kan være af destruktiv skam, det er, at man bliver ensom. Det bliver selvforstærkende, ikke? Også fordi jeg er bange for at få nogen tæt på mig. Så jeg trækker mig hele tiden. Og så bliver jeg enormt ensom. Det kan godt være, at jeg har en masse bekendte, skal vi så kalde det, men de kommer ikke tæt på mig, nogen af dem. Så jeg har jo den der kerne af noget ensomt, fordi der er en masse, jeg ikke viser. Så der er ikke nogen, der kommer rigtig tæt på mig, og så er jeg ensom. Og inde i den der ensomme boble, der fylder skammen også en hel masse. Og skammen gør, at jeg ikke kan bryde ud af ensomheden. Så det er jo en ond cirkel. Så vi skal ind og have fat i den der skam og finde ud af, jamen, hvad handler den om? Hvor kommer den her følelse fra, som gør, at du ikke for alvor tør have nogen tæt på dig? Ja, for når man ikke tør det, er det jo, fordi man er bange for, at man enten ikke er god nok til den anden, eller den anden ikke kan gribe en. Ja, eller den anden ikke vil en, når de ser, hvordan man også er, eller hvad vi nu skal sige, ikke? Ja. Okay. Lad os lige prøve at vende tilbage til det her med forsvarsstrategier mod skam. Hvad vil du sige omkring det? Altså, det kan man jo sige meget om, kan man sige, ikke? Men jeg bruger i min bog om skam her, der bruger jeg en fyr, der hedder Nathanson, og han har udviklet det, han kalder et skamkompas. Og det er ikke, fordi vi skal gå langt ind i det. Men det, der er det spændende ved det, det er, at han taler om sådan nogle forskellige overordnede strategier til at forsvare sig mod skam. Og et af de vigtige elementer af det er jo, at skam kan være forbundet med vrede. Så det vil sige, en af de strategier, man kan bruge til at beskytte sig mod skam, eller en af de reaktioner, der kan være i kølvandet på skammen, det er, at man retter vrede imod andre. Man retter vreden typisk imod dem, som man opfatter som dem, der kigger ned på en, eller som truer ens skrøbelige selvbillede. Man retter vreden imod dem, som deres blik er dem, der fremkalder skammen. Og for at undslippe det blik, så går jeg til angreb på den anden. Helt konkret. Det kan være en person, der lever i et parforhold, og skamfølelsen, den bliver udløst, når personen føler sig mindreværdig. Det kan være manden, der føler sig mindreværdig, når hans kone kigger på hende på bestemte måder, eller ser ham på en bestemt måde. Så hendes blik bliver farligt. Så når hun kigger på ham, og skamfølelsen begynder at blusse op, så går han til angreb på hende. Han skal have kontrol over hende. Han skal have kontrol over hendes blik. Han skal underkue hende, fordi hvis hun er underkuet, så betyder hendes blik ikke så meget. Så behøver jeg ikke at være bange for det. Så det er den ene strategi. Ikke? Også jeg går til angreb på den person, hvis blik kan risikere at udløse skamfølelsen. En anden reaktion kan være, at jeg hader mig selv. Så det vil sige, skamfølelsen sætter gang i, at vreden ikke bliver rettet imod de andre, men den bliver rettet imod mig selv. Så jeg overtager næsten de andres meget negative blik på mig selv, så det er egentlig ikke så meget de andre, der hader mig, det er ikke så meget de andre, der foragter mig, det er mig selv, der foragter mig selv. Så man nemmere selv styre det. Ja, en vis forstand. Man kan have en illusion om, at man selv kan styre det, for det kan man jo så en vis forstand ikke, for man kan ikke komme væk fra den der selvhad og den der selvforagt, fordi den er drevet af skammen, som man ikke kan styre. Men man kan have en illusion om det. Og en tredje strategi, det er jo så at trække sig fra kontakt. Så det vil sige, at du prøver at dæmpe skammen ved, eller forebygge skammen ved, ikke at have nogen tæt på, ikke at være for meget sammen med andre mennesker, ikke have for meget øjenkontakt med andre mennesker. Og det er jo et af de spændende steder, hvor det meget ofte kommer tydeligt til udtryk, også i det terapeutiske rum, det er klienten, der ikke rigtig kan finde ud af at have øjenkontakt. Fordi øjenkontakten, den kan være meget stærk. Altså den skaber en kontakt, som nogle gange jo også er ordløs. Og det, der også er med øjenkontakten, det er jo, at man kommer på en måde også i kontakt med sig selv.
Man kommer i kontakt med dele af sig selv, og man kommer i kontakt med den anden, og så bliver der en forbindelse mellem det, jeg kommer i kontakt med hos mig selv, og så det, jeg er i kontakt med den anden person. Det kan jeg have en fornemmelse af, det kan den anden så også se, og så kommer skamfølelsen op, ikke? Så på den måde, så kan øjenkontakten være indgangen til kontakt med sig selv, kontakt med den anden, men dermed også kontakt med den her destruktive skam. Ja, så det der med lige at være i øjeblikket og pause og sådan ro på, den kan være farlig også. Ja, og jeg ved ikke, om det er det, du mener med det, men tavsheden i det terapeutiske rum, eller tavsheden i en kontakt, kan også være farlig for mennesker, der er plaget af skam, fordi man mærker sig selv, og man mærker båndet til den anden, når der er stille, hvorimod talen, den kan aflede fra kontakten, den kan aflede fra den følelsesmæssige kontakt, den kan aflede fra kontakt med en selv, man kan tale sig væk fra, eller aflede sig selv væk fra, og mærke, hvad der sker i en selv, og hvad der sker i kontakt med den anden, ved at snakke af helvede til, ikke? Men man kan vel også godt være en skamfuld person med ikke særlig mange ord ja, det kan i en man. relation. Det kan man. Så tavsheden kan også være drevet af skammen. Ja. Jeg tør ikke sige noget. Ja. Jeg tør ikke fylde noget. Jeg tør ikke eksponere mig selv, fordi så er jeg sikker på, at det, jeg så kommer til at vise, og det, de andre ser, det synes de andre er forkert, og jeg synes i hvert fald selv, det er forkert. Så det med at være tavs og være usynlig, det kan jo også være en forsvarsstrategi. I håbet om, så er der ingen, der ser mig. Altså, jeg klæder mig på måder, så der ikke rigtig er nogen, der lægger mærke til mig. Fordi så synes de, det er i hvert fald ikke, jeg er forkert, for de ser mig jo slet ikke. Men det, der jo så er bagsiden, det er ikke rart at være usynlig. For så er man betydningsløs, så er man usynlig. Og der ligger skamfølelsen så også og lurer, ikke også? Fordi når jeg er usynlig, jeg er betydningsløs, så må der jo være noget galt med mig. Så den strategi virker jo ikke rigtigt. Så ensomheden ligger også og lurer der. Men vi snakkede lidt om det lige tidligere også, men det her med, jeg kunne godt tænke mig sådan lidt mere det der med, hvad ligger egentlig til grund for det her, fordi vi var ikke, jeg ved ikke, om vi var helt så meget inde på, om det er opvækstbetinget, det der med, hvordan er man blevet set og mødt af sine forældre og skoler og børnehaver og alle de der ting, fordi nu skal vi ikke så meget ind på det i denne her podcast, men noget af det, som jeg har tænkt meget over, det er, hvis du er et barn, som er opvokset meget med ikke rigtig at blive valideret af dine følelser og blive mødt som den, du er, eller er du et barn med kæmpe følelser, så kan det for nogle forældre være svært at rumme, og så kan man måske blive opvokset med en eller anden form for skamfølelse af de her følelser her. Ja, altså du får hele tiden signaleret, at når du har de stærke følelser, eller du har den slags følelser, du har, så er du forkert. Du skal være på en anden måde. Ja, og det kan jo godt være drivkraft for skam. Det kan selvfølgelig også være drivkraft for rigtig meget andet, men det kan være en del af drivkraften. Det at være udsat for forskellige former for omsorgssvigt eller overgreb, kan jo også være medvirkende årsag til skam og andre problemer. Så det, der selvfølgelig også er vigtigt at sige her, det er, at skamfølelsen er jo ikke det eneste, der er på spil her hos de mennesker, der er plaget af en tung historie, men det kan være en vigtig følelsesmæssig drivkraft. Ja. Hvis mine forældre ikke har set mig, mine forældre ikke har taget hånd om mig, ikke har passet på mig, så må der være noget galt med mig. Det kan være det, der ligesom er omdrejningspunktet for skamfølelsen, ikke? Ja. Hvis jeg er blevet brugt af mine forældre, jeg er blevet udsat for seksuelle overgreb, så er jeg ikke blevet set og behandlet som et barn. Der er ikke blevet passet på mig, mine grænser er ikke blevet respekteret, mine behov er ikke blevet set og lyttet til. Det er også skamfuldt. Ikke? Jeg er en ting, i stedet for et menneske i relationen til mine forældre. Så alt det her, det kan jo være drivkraften eller baggrunden for, at man bliver plaget af en meget destruktiv skamfølelse. Ja. Okay. Og som jo så, nu gentager jeg lidt mig selv, ikke, men som jo så senere i livet kan koble sig op på alt muligt konkret i et forsøg på at få kontrol over den. Ja. Så det er min krop, der er forkert, eller det er jeg ikke får taget den rigtige uddannelse, det er det, jeg skammer mig over, eller det er min økonomi er dårlig, det er det, jeg skammer mig over, men i virkeligheden, så er det drevet af noget andet. Ja. Fordi hvorfor er det nu, jeg skal tage en bestemt uddannelse? Hvorfor det egentlig? Ja. Og hvorfor er det så vigtigt at have en økonomi af en bestemt slags? Hvorfor er det nu lige det vigtigt? Selvfølgelig kan man godt sige noget om, ikke? Men det har en større dybde, hvis man skammer sig over ikke at være rig eller være fattig i en eller anden forstand, ikke? Ja. Hvor kommer det fra? Ja, og det er det, vi så er nysgerrige på i terapiens verden. Ja, lige netop. Ja. Så er der også en yderligere følge eller strategi til at håndtere skam. Og det kan være perfektionismen, ikke? Hvis nu vi siger, at jeg har en grundlæggende følelse af, at jeg er utilstrækkelig, jeg er forkert, så kan jeg gøre alt, hvad der står i en magt for, at blive god nok.
Og det vil sige, at jeg er drevet af perfektionisme. Jeg skal hele tiden præstere, jeg skal hele tiden tjene flere penge, jeg skal hele tiden have de højeste karakterer på min uddannelse, jeg skal hele tiden være den perfekte mor eller far, jeg skal hele tiden være den perfekte partner. Og alt det her, det er drevet af, at jeg dybest set føler mig forkert. Så det, og målstregen flytter sig hele tiden, så jeg bliver jo dybest set aldrig god nok. Så perfektionismen, den kan være ret usund, ikke? Ja. Både fordi den er drevet, når man ikke har styr på, og fordi man jo bliver udbrændt. Man bliver udmattet af hele tiden at skulle klare mere, end man egentlig kan. Og hele tiden skulle efterstræbe nogle idealer og nogle normer, som er alt for høje. Men det er vel også en balancegang, fordi man kan vel også godt have lyst til at både at være en god familie, mor, kæreste og arbejdsmæssigt have karriere. Så det er vel der igen i forhold til det sunde og usunde. Det er jo lige så snart, at det begynder at blive destruktivt, ikke? Ja, altså det der er det centrale omdrejningspunkt her, det er, hvad er det, der driver en, når man skal være den tilstrækkeligt gode mor? Det tror jeg nok, jeg er nødt til at kalde det, fordi den perfekte mor findes jo ikke. Den perfekte arbejdskraft findes ikke, så det, altså perfektionismen, i mine øjne, så perfektionisme, når jeg bruger det ord, så er det noget problematisk, fordi så er det, du aldrig har gjort det godt nok, og det er pinefuldt, du ikke har gjort det godt nok, og det er drevet af noget, du ikke har styr på. Og det er noget andet end at vil være en tilstrækkelig god mor, og gerne vil præstere godt i alle mulige sammenhæng. Det er jo fint at gerne ville det, men hvis den her stræben, den er ud af trit med, hvad du faktisk kan klare, og den er drevet af, at du dybest set føler dig utilstrækkelig. Og så er vi også tilbage ved den narcissistiske sårbarhed, og måske også den narcissistiske patologi. Så er det et problem. Så det vil sige, at perfektionismen, sådan som jeg bruger ordet, er problematisk og kan være drevet af skam. Ikke? Så det kan være en forsvarsstrategi til at håndtere skammen. Ja. At den der perfektionisme, den fylder det hele. Ikke? Ja. Så du kan aldrig rigtig slappe af i, at nu har jeg faktisk gjort det godt, og nu er jeg tilstrækkelig god, og nu kan jeg godt... Der kommer bare noget nyt hele tiden. Der kommer noget nyt hele tiden. Jeg skal hele tiden stræbe efter noget andet og noget mere på en usund måde. Og så det her, det er jo ikke altså sunde ambitioner, det er jo fint. Ja. Så det her, det er noget, hvor det er kæmmet over i, at jeg er drevet af noget, jeg ikke har styr på. Ja, så man kan sige, at den her stressede klient på et højt plan kan jo have noget liggende her også i forhold til skam. Ja. Og så er det klart, det er ikke et enten eller, vel? Så det er grader. Nej, ja, den er med på. Er der andre forsvarsstrategier, du tænker, som er vigtige? Ja, altså en sidste, jeg lige tænker på, det er det, man nogle gange omtaler som normopati. Det er sådan et sjovt begreb, men det er jo så... det henviser til, det er mennesker, der føler, at de er unormale. Og så vil de gøre alt for bare at være normale. Og det er på en måde også... det er meget smertefuldt at møde, faktisk. Ikke også? Fordi det er jo en stræben efter at ville være ligesom de andre. Ja. Underforstået, jeg er ikke ligesom de andre. Jeg er unormal, jeg er forkert. Måske fordi jeg føler mig som psykisk syg, eller fordi jeg har en diagnose, så er jeg unormal. Og der er ikke noget, jeg hellere vil, end bare være ligesom gennemsnittet. Ja. Så det lugter jo lidt af perfektionismen, ikke også? Men her der er det bare, om man så må sige, jeg vil elske, hvis jeg bare kunne være normal. Ja. Til forskel fra at være unormal, og på den måde forkert og utilstrækkelig. Men hvor går grænsen i forhold til, at det er destruktivt for en? Fordi du nævner det, og nu nævnte du også noget sådan i forhold til diagnoser eventuelt, ikke? Jo. Men jeg synes jo også, den er jo også kendt blandt de klienter, jeg har, men den er også kendt blandt børn bare. Nu taler vi jo ikke så meget børn i dag, men det her med, at hvis man som barn, der er egentlig ikke noget galt som sådan, men man er bare en anden type, ikke? Og alligevel tænker man ikke kan spejle sig fuldt ud i de andre børn. Der er det vel ikke ensbetydende med, at man taler om en skamfølelse, eller hvad? Fordi det kan, altså sådan en dybeliggende skamfølelse, det er vel mere det der med, at man gerne vil kunne spejle sig i andre, men når man så er sammen med andre børn, så synes man måske, man har nogle andre interesser, eller man agerer bare på en anden måde generelt. Er det også en skamfølelse, der ligger inde i det, tænker du? Altså, det synes jeg er svært at svare på sådan helt kategorisk eller entydigt, for det kommer an på en hel masse hos det enkelte barn. Jeg er med på den ene del af det her, det er det der med at føle, at man kan spejle sig i de andre, og være ligesom de andre. Det behov har vi i en vis forstand alle sammen i forskellige grader, ikke også? Fordi så er vi en del af et fællesskab. Ja. Når det bliver problematisk i mine øjne, og potentielt drevet af skam, selvfølgelig kan det også være drevet noget andet. Men så er det følelsen af at være udenfor, være ekskluderet, og være anderledes end de andre på en negativ måde. Det kan være, jeg er anderledes end de andre, fordi mine forældre, de lever på en helt anden måde end de andre børns forældre. Det kan være, at mine forældre er
har en dårlig økonomi end de andre, så der er en masse ting, jeg ikke rigtig kan være med til. De går i noget andet tøj end de andre forældre. Det kan være, at jeg selv kommer til at gå i noget andet tøj end de andre børn. Det kan være, at jeg har en anden hudfarve end de andre børn. Det kan være, at jeg har en anden religion end de andre børn. Hvis det er koblet op på, at min hudfarve, den er anderledes end de andres, og dermed er jeg forkert. Min religion er anderledes end de andres, og dermed er jeg forkert. Så lurer skammen, ikke? Så det er det der med, det med ikke at kunne spejle sig af de andre, det er ligesom én ting, og det behøver ikke være forbundet med skam. Men hvis det er koblet op på, at jeg føler mig på nogle afgørende punkter meget anderledes end de andre, og jeg føler mig anderledes end de andre på en negativ måde, så lurer skammen, ikke? Ja, okay. Ja, fordi man kan jo godt, selvom man er anderledes og ikke kan spejle sig, have et socialt liv, det kan man de andre sagtens. hygge sig. Og man kan også synes, man er helt okay. Ja. Og så er vi tilbage ved det der med, at især den destruktive skamfølelse, det er jo mere grundlæggende skamfølelse, som jo også kommer et andet sted fra. Og hvis jeg grundlæggende føler mig forkert, så skal der også meget mindre til, at jeg føler mig forkert i sociale grupper. Ja. Sammen med andre børn, sammen med andre unge. Ja. Fordi jeg er enormt sårbar over for det mindste tegn på, at de andre ser ned på mig, eller at når jeg ikke er helt ligesom de andre, så er jeg forkert. Og så trækker jeg mig. Og så får jeg ikke afkræftet den der forestilling. Og så bliver den sådan set bare værre, hvis du forstår. Så er vi inde i den selvforstærkende onde cirkel igen, ikke? Ja. Hvis jeg af nogle grunde i min historie føler mig lidt forkert og anderledes end de andre, eller lidt utilstrækkelig i forhold til andre mennesker, så skal det meget lidt til, at når jeg så træder ind i en ny social gruppe, så føler jeg mig igen anderledes og forkert. Og så trækker jeg mig fra den sociale gruppe. Ja. Og det er jo det, der er det smertefulde. Det er næsten også smertefuldt, bare når vi sidder og taler om det her, så er det smertefuldt, ikke? Bare det at komme i kontakt med den følelse, synes jeg er smertefuldt, ikke også? Altså det der med det må være enormt hårdt. At være grundlæggende forkert og føle sig udenfor, på grund af noget, man ikke kan gøre noget ved. Ja. Altså det kan også være, jeg ser ikke godt nok ud. Min krop er ikke bygget til, at jeg kan spille fodbold ligesom de andre drenge, eller spille håndbold ligesom de andre piger, eller... Altså, der kan være rigtig mange ting, og det her, det lyder jo enormt banalt, men det kan være sådan noget, at det er hængt op på. Ja. Jeg vil gerne ind i gruppen af piger, der spiller håndbold, eller et eksempel, ikke? Ja. Men fordi min krop ikke er bygget til at spille håndbold, så kan jeg ikke komme ind i den gruppe. Og det kan jeg ikke, fordi der er noget galt med mig. Min krop er der noget galt med. Ja. Så må man så håbe, det er et menneske, der så kan finde et fællesskab et andet sted. Men stadigvæk, hvis det her det er bundet op på en mere grundlæggende skamfølelse, så kan jeg føle mig forkert i andre sammenhæng af nogle andre grunde. Jeg sidder hele tiden og tænker sådan, når du taler, men også i forhold til det, du lige siger, det er, at den der grundlæggende skam omkring det, synes jeg jo så igen smitter meget af på, hvordan vi som forældre, eller omsorgsforældre, hvad vi er, omsorgspersoner, agerer i det. Fordi jeg kom lige til at tænke på, da min søn var 3-4 år, så kunne han godt lide at gå i... Han kan godt lide at gå i kjole, og så til, når vi skulle ud og handle, så havde han bare kjole på. Ja. Jeg tænkte, det er sgu fint nok. Det gør han bare. Alt er fint. Og jeg kan huske, at nogle af min familie sagde, du må ikke lade ham gå i kjole ned i supermarkedet. Så det er da lige meget. Så hvis det er det, han vil. Ja. Og han synes, han var vældig fin i det. Og han har aldrig, altså det var en meget kort periode, ikke? Men han har aldrig nogensinde følt noget skam i det. Lige pludselig, så var det bare lige meget med de der kjoler der, ikke? Og jeg tænker bare sådan... mange andres øjne, altså også da vi stod i køen i supermarkedet, er det ikke en dreng? Jo, men lige nu vil jeg gerne have en prinsessekjole på. Ja. Nå, gør man det i dag? Altså, der er også de ord, fordi dem hører han jo. Ja. Ikke? Så jeg tænker også, man kan måske egentlig godt være lidt robust til at tænke, det her tør jeg godt, det her er okay. Ja. Men så møder man noget udefra, som ikke er i opvæksten, som hele tiden prøver at fortælle en, det du gør lige nu er forkert. Jamen, når du siger det, Claus, så tænker jeg på... Jeg ved ikke, hvor meget vi skal bruge din søn som eksempel, men nu tænker jeg bare videre ud fra det, du siger. Hvis nu vi siger en kombination af, at han så nede i supermarkedet igen og igen får at vide, at han ser forkert ud. Du er da ikke, hvis det ikke er en rigtig dreng, når du har kjoler på. Ja. Og så samtidig hans mor og eller hans far siger, at det er forkert. Ja. Du skal tage noget rigtig drengetøj på, du skal være en rigtig dreng. Ja. Så kan han komme til at opleve sig rigtig forkert. Lige præcis. Og så kan der blive opstået et problem med det. Ja. Altså det her, det er jo et stort, og på en måde så der er også en masse kontroversielle ting omkring det her, for det handler også om kønsidentitet, det her, ikke? Og det er jo et af de der meget sprængfarlige områder, vi har i de her år, ikke? Så jeg tænker, der er en balancegang her. På den ene side, så er det der med at rumme, at børn er meget forskellige.
og understøtte og validere det, børnene selv føler, de er og gerne vil. Og så den anden side er, at vi også skal understøtte vores børn i at være og opføre sig på måder, som gør, at de kan fungere i sociale fællesskaber. Så det vil sige, hvis for eksempel, lad os nu sige, at din dreng, han er i en subkultur på sin skole, hvor det at gå i kjoler, det vil betyde, at han bliver udstødt. Nu tager vi den langt, ikke? Ja. Men så kan det at hjælpe ham, det at beskytte ham, det kan faktisk godt være at sige, at det er ikke sikkert, at du skal tage kjolen på, når du skal hen og spille fodbold. Det digter jeg bare, ikke også? Ja. Fordi hvordan reagerer de andre drenge så? Det kommer an på, hvad det er for nogle drenge jo. Ja. Og jeg er ret sikker på, at det er ikke sådan nu, som det var for 20-25 år siden, vel? Fordi det er jo under opbrud. Men der er også meget stærke modbevægelser. Altså for eksempel lige nu i USA, der er der jo voldsomme modbevægelser imod det her, ikke også? Altså hvis ikke du er binær i din kønsidentitet, så er der virkelig noget galt med dig, ikke? Ja. Så det er det ene ekstrem, og det andet ekstrem er, at køn flyder fuldstændigt, og begge dele kan måske være udfordrende på forskellige måder, ikke? Så det jeg bare prøver at sige, det er det der med, det er... Altså det er jo en af de balancer, man har som forældre, det der med at understøtte ens børn i at være sig selv. Ja, lige præcis. Men indtil en vis grænse. Ja. Fordi den konstruktive skam, den har vi også brug for, så det vil sige, at vi skal også hjælpe dem til ikke at komme til at være og opføre sig på måder af sociale sammenhæng, som betyder, at de i realiteten bliver udstødt. Ja, men det giver mening. Og jeg tror også, grunden til, at jeg nævnte det, var jo fordi, at jeg tænker sådan lidt... Og det her, det siger jeg selvfølgelig ikke, fordi jeg synes, der er noget galt med, at drenge går i kjoler, vel? Altså, det er ikke det, der er min pointe. Nej. Det er det med hele tiden at se det i konteksten, ikke også? Ja. Den hører jeg også. Men det er mere det her med, at jeg tænker, vi starter jo som børn, ikke? Og vi er meget umiddelbare som børn. Og det er det, jeg har set meget med min søn. Han har gået meget sin egen vej på mange måder, men han har også bare fået lov. Men helt af sig selv, så er det sådan, og så er det bare blevet med strømmen med tiden, ikke? Altså, men det, jeg synes, det er, vi kunne godt have pålagt ham en masse skyld og skam hele tiden, og så, nej, det går ikke, det kan du ikke. Og så tænker jeg, det der med at finde sin egen vej som barn, så jeg tror, det jeg vil ind på, det var lidt det der med, at hvis vi allerede i opvæksten er meget sådan mere rummelige og møder vores barn, hvor det er, så må vi jo på en eller anden måde kunne nedsætte den der følelse af at få risikoen for at få den destruktive skam. Det var nok mere det, jeg vil ind med. Men hvis nu man skulle bruge nogle psykologiske ord om det, så vil man nogle gange, hvis man taler sådan lidt moderne psykoanalytisk, som jo er mit fundament for at tale om skam og personlighedsforstyrrelser, alt muligt, ikke? Ja. Så vil man sige, at noget af det vigtige, der foregår i de tidlige relationer, det er, at man udvikler basal tillid til verden, til sig selv og til andre mennesker. Man udvikler en tryg tilknytning til andre mennesker, og nok så vigtigt, man etablerer det, man nogle gange taler om som et godt indre objekt. Ja. Og det kan sådan lyde lidt underligt, men det der er pointen med det begreb, det er positive erfaringer i kontakten og relationen med andre mennesker, dem indoptager man. Og så er det grundlag for, at man opbygger en indre reservoir eller en indre lager af grundlæggende tryghed og grundlæggende tillid til, at man er okay. Og det betyder, at man så i højere grad kan håndtere, når man møder modstand. Men alt det her, det opstår jo altså i de tidlige relationer, hvor man løbende får at vide, at man er okay. Ikke nødvendigvis med ord, men man kan mærke det. Man er okay, mor og far er der for mig, mor og far vil mig, mor og far elsker mig. Også selvom jeg nogle gange får lidt op, for det gør vi jo alle sammen. Altså alle børn laver jo ting, hvor de skal korrigere, så de måske også skal have lidt skæld ud, og få at vide, det må du altså ikke, af forskellige gode grunde, og så skal man helst fortælle, hvad det er for nogle grunde. Så det er jo ikke dig, der er noget galt med. Men det, du gør der, det er ikke så smart. Præcis. Så det med at korrigere konkrete handlinger, det er noget andet end at udskamme. For udskammen, den går på, når du tager kjoler på, så er der noget galt med dig. Så det må du ikke. Det er det forkert. Det er noget andet end at sige, okay, det er måske ikke så smart at tage kjole på hen i fodboldklubben, for du ved godt, at Lars han eller et eller andet, ikke? Ja. Så det er meget konkret, så det er ikke dig, der er noget galt med. Men det er jo også der, hvor du så kommer til at guide og hjælpe i forhold til, at vi bevæger os inde i det konstruktive eller destruktive skam, ikke? Jo. I forhold til længere ud i livet, ikke? Ja. Så det er jo den der, det, jeg synes er rigtig godt i det her, vi snakker om lige nu, det er det der med den opvækst, vi giver, at vi giver vores børn plads til at være dem, de er, men vi skruer lidt op og ned på i forhold til, ikke normalen, men det her med, hvad det her konsekvenser for dig, hvis du tager fodboldkjole, eller kjole på til fodbold, ikke? Jo.
Og det, at man ligesom i tale sætter det over for sine børn, det gør jo også, at de reflekterer over nogle ting, som de skal bruge selv videre i livet til senere. Ikke? Og så tænker jeg, så er det jo det, at vi lærer vores barn også helt automatisk at være inde i det konstruktive skam, frem for det destruktive skam, tænker jeg. Ja. Og så det her, det er jo så hele tiden relativt til, hvad for en kultur man er en del af, og hvad for en kultur ens børn er en del af, dels af deres hverdagsliv, men måske også i deres fremtidige liv. Altså sådan et sted som i Danmark, der er der noget mere rummelighed for forskellighed, end der er i visse andre kulturer. Ikke også? Så her der kan vi bedre sige, at børnene skal have mere plads til at være sig selv. Ja. I mere sådan repressive kulturer, eller mere traditionelle kulturer, der kan det være mere problematisk, for der er der større risiko for, at der så bliver udstødt socialt. Hvis ikke du holder dig på dydens lidt mere, noget smallere sti, ikke også? Ja. Det er hele tiden, vi skal hele tiden tænke det her ind i, hvad er det for en kontekst, de her børn, de så skal leve i. Ja, men den er også bred. Fordi i Danmark er den bred. I Danmark er den bred. Ja. Jo, men jeg mener også sådan generelt, fordi de her børn, vi sætter i verden, de kan jo komme til at leve i alle mulige forskellige kontekster. Det er rigtigt, fuldstændig rigtigt. Så man kan jo sige, det essentielle er jo det her med at opvokse dem i noget, hvor vi har en god vide, men samtidig har sådan et navigationssystem. Hjælp dem til at skrue op og ned i tingene. Og en del af navigationssystemet, det er sådan en konstruktiv skam. Ja, lige præcis. Og så skal der helst ikke være ret meget destruktiv skam, fordi den begrænser ens mulighed for at udfolde sig og være sig selv. Ja. Jeg kommer lige til at tænke på, i forlængelse af det her med, at skamfølelsen også, i hvert fald et stykke hen ad vejen, skal ses i sammenhæng med den kultur, vi er en del af. Så er der en amerikansk, jeg tror hun er sociolog, der hedder Brené Brown, som har skrevet nogle spændende ting om, hvordan er det, vi nu sådan sammen kan bekæmpe destruktiv skam, som er forankret i nogen vil sige forældede normer, nogle forældede forestillinger om, hvordan vi skal være som mennesker for at være rigtige, eller for at opføre os acceptabelt. Og det her, det spiller jo på det her med, at i virkeligheden, så skal vi hele tiden have en løbende diskussion med hinanden om, hvad er det egentlig, der er okay at udskamme, og hvad er ikke okay at udskamme? Er det for eksempel okay at udskamme mennesker, der spiser kød? Altså kødskam, det er jo sådan et begreb, der fylder en hel del, ikke? Flyskam, er det okay at udskamme mennesker, der flyver? Jeg har ikke noget svar på det, men det er bare eksempler på en måde, det er en kulturel diskussion, hvad det egentlig er okay, der er forbundet med skam. Og et af de sådan steder, hvor der for alvor kan være noget på spil, og hvor der kan være meget stor uenighed, det er jo også, jamen, i hvilken udstrækning skal menneskets seksualitet være forbundet med skam? Ja. Er der nogle bestemte former for udlevelse af vores seksualitet, som vi kan være enige om, skal være skamfulde? Det synes jeg jo umiddelbart ikke. Jeg synes faktisk ikke, at menneskets seksualitet overhovedet skal være forbundet med skam, men det er jo en løbende diskussion. Ja. Og der er mennesker, der er plaget af, at de forbinder deres seksualitet med skam, deres seksuelle lyst, deres seksuelle behov, deres seksuelle fantasier, dem forbinder de med skam, og dermed så forbyder de dem for sig selv, og så tilpasser det sig måske bare omverdenens forestillinger om, hvad er en sund eller en normal seksualitet, eller de tilpasser sig forskellige partners forestillinger om det, og så mister de kontakt med deres egen seksualitet. Ja. Så det, der altså er Brené Browns pointe, det er, hvad er det, vi kan gøre her? For det første, så er det noget med, at vi faktisk sammen bliver klar over, at som mennesker er vi jo grundlæggende sårbare. Og en del af den her sårbarhed, det er også sårbarheden overfor, hvis andre synes, vi er forkerte. Hvis andre udskammer os, så kan det få meget stor kontrol over os. Der starter vi. Det er et grundlæggende element i at være menneske, at vi er sårbare for skamfølelser, og vi er sårbare overfor at føle os i fare for at blive socialt udstødte. Så det andet, det er at udvikle en fælles kritisk bevidsthed omkring, jamen, hvordan er det nu, at skammen er forbundet med netop kulturelle forestillinger, kulturelle normer, som i princippet kan laves om, og som det kan diskuteres, om er okay. Altså det, jeg jo taler for her, og det Brené Brown taler for, det er jo ikke på nogen måde, at der slet ikke skal være nogen normer og regler. Ja. Men at nogle af de her normer og regler, de bør være til diskussion. For eksempel, er det okay, at der er nogle religiøse trossystemer, som i meget høj grad udskammer især kvindens seksualitet. Så det var det kunne være sådan et af de steder, man fokuserer, ikke? Så det med at tale om, være bevidst om, forstå,
skamfølelsen. Det kan også være et vigtigt element. Altså overhovedet at være opmærksom på og tale med hinanden om, hvad er det egentlig, man føler skam over. Det kan være med til at afgifte den her skam, fordi det er noget, vi er fælles om. Så det vil sige, på en måde så er det her også det er jo en indgang til en politisk, det er jo næsten en politisk kamp her, hvor det handler om at slå sig sammen. Altså mennesker, der er plaget af skam over noget fælles, de kan slå sig sammen. For eksempel, jeg nævnte også lidt tidligere det her med kropspositivisterne. Ikke? Det er jo mennesker, der slår sig sammen omkring, jeg har ikke lyst til, jeg synes ikke, det er rimeligt, jeg skal skamme mig over, at min krop er på en bestemt måde. Tilsvarende, så kan vi slå os sammen om, jamen det er ikke okay, at den form for seksualitet, eller den måde, jeg udlever mit køn på, den skal udskammes. Det slår vi os sammen om og kæmper imod. Og det er ikke sikkert, at man kan vinde den kamp, og nogle gange så er der måske også nogen, der slår sig sammen om noget, eller om at kæmpe imod nogle normer, som det måske faktisk ikke er rimeligt at ville gøre op med. Så jeg sidder ikke og siger, at alle de her kampe, de kan vindes, og heller ikke, at de alle sammen er rimelige, men det er et godt sted at starte, og blive mere opmærksom på, det er et grundlæggende vilkår ved at være menneske, man er sårbar. Det er et grundlæggende vilkår, at man er sårbar over for andres blik på en, og det her blik, det kan udløse skam, men det er ikke altid det rimeligt, at man oplever den her skam. Hvad kommer den her skam af? Hvorfor er det nu, jeg skal skamme mig over min vægt, hvordan jeg ser ud, min seksualitet? Er det rimeligt, at jeg skammer mig over det? Og det er det i oftest jo ikke. Nej. Så det skal vi kæmpe imod. Og selve det at ture og blive bevidst om det, tale om det, tale med andre om det, det er et vigtigt del i at slippe væk fra den her skam. Ja. Og det er jo så på et mere samfundsmæssigt niveau, kan man sige. Ikke? Så det her, det er jo ikke, det er noget andet end at håndtere skammen i det terapeutiske rum, hvor det jo i langt højere grad er kontakten med terapeuten, der er det afgørende, ikke også? Altså det andet, du snakker om, er jo sådan mere kollektivt. Ja, det er på det kollektive niveau, ikke også? For det i det terapeutiske rum mere er, jeg tør lukke terapeuten ind, jeg tør lukke terapeuten tæt på mig, jeg tør vise de sider af mig selv, jeg selv har forbundet med skam, jeg tør tale om det, der er sket i mit liv, det jeg har været udsat for, som jeg føler meget skam over, og terapeuten forlader mig alligevel ikke. Så bliver jeg korrigeret i den her følelse af at være så grundlæggende forkert, og andre vil foragte mig, svømmer, når de ser de her dele af mig selv, fordi terapeuten gør det jo ikke. Det, der sker i det terapeutiske rum, det er jo ikke, at skammen forsvinder. Nej. Og det skal den jo heller ikke. Nej. Den destruktive skam, den forsvinder måske heller aldrig helt. Men man bliver meget mindre sårbar for den. Det vil sige, der skal meget mere til, at man bliver overvældet af den. Altså, vi bliver der ikke skal så meget, påvirket. man ikke nær så sårbar overfor, at andre kigger på en på en bestemt måde, eller andre ikke nødvendigvis signalerer sådan helt overstrømmende, at de elsker en, og de synes, man er helt fantastisk. Det bliver man meget mindre sårbar overfor. Ja, okay. Det er det, der foregår i det terapeutiske rum, vil jeg sige. Det er det, der er det positive resultat. Nej, man bliver mindre, man bliver lidt mere tykhudet overfor negative signaler, eller bare fraværet af positive signaler fra andre, fordi man hviler bedre i sig selv, for at sige det sådan lidt plat, ikke også? Altså man etablerer det her gode indre objekt, som jeg talte om lidt tidligere, det bliver etableret, det bliver styrket i relation til terapeuten, så man er mindre afhængig af hele tiden at skulle bekræftes meget tydeligt, anerkendes meget tydeligt af andre, og man bliver mindre sårbar overfor, når der er så nogen, der på en eller anden måde signalerer, at de synes, man er lidt forkert eller lidt mærkelig, ikke også? For det kan man jo aldrig undgå. Altså, der er jo ingen af os, der kan undgå en gang imellem at få en fornemmelse af, okay, nu er der nogen, der synes, jeg er lidt mærkelig, og det er ikke sikkert, der er noget at gøre ved det. Nej, og det giver mening. Og så lige til slut, det du lige var inde på her, i forhold til, når vi taler i sådan en åben rum omkring alt det her med, og vi gør en forskel, så tænker jeg sådan lidt, at jeg synes, vi sådan samfundsmæssigt, i hvert fald i Danmark, er blevet bedre. Det er jo ikke, vi er jo ikke i mål, tænker jeg, men jeg synes, vi er blevet bedre i forhold til, hvis vi snakker om nogen, som har en anden seksualitet, altså hvis vi snakker homoseksuel eller noget. Vi bliver meget mere sådan, men min mand hedder, hvis man er en mand, ikke? Altså sådan, at man ved, at man er homoseksuel. Så, nå ja, okay, altså det påvirker ikke, altså det er meget mere åbent nu, end det har været før, ikke? Ja. Og også i forhold til diagnoser, det her med, der er jo altså, jeg tror næsten ikke, at jeg møder nogle mennesker, der ikke siger, at de har en eller anden diagnose. Hvor jeg synes, det er jo meget rart, at altså, i hvert fald, man kan tale om det. Så en helt anden diskussion, så er, om der skal være så mange diagnoser. Ja, der er nok lidt for mange. Der er nok lidt for mange, der får diagnoser, men det er selvfølgelig en helt anden... Ja, det er en helt anden snak. Ja, for diagnoserne er gode nok i sig selv, jo. Ja, men lige præcis. Måske bliver det nogen, der brugt lidt rigeligt. det kan man jo have hver sin holdning om, det tænker jeg. Men det, som jeg sådan tænker, det er det der med, at vi er meget mere åbne omkring det. Ja.
egentlig også fra børnenes side af, det der med allerede fra starten af, at hvis der er nogle børn, der har nogle diagnoser, så er forældrene meget åbne om det. Det gør jo også, at børnene, tænker jeg, hvis det er berettigede diagnoser, så tænker jeg, at børnene måske også der ikke får sådan en skamfølelse af at have en eller anden diagnose, fordi det er talt åbent fra starten af. Altså, der kan godt være mere rummelighed for det, ja. Ja. Det tænker jeg også. Ja. Men igen, så skal vi jo hele tiden holde os for øje. Det, vi taler om nu, det er velfærdsdanmark. Ja. Hvis nu vi tænker, hvordan er det nu, hvordan bliver homoseksuelle behandlet i Rusland, for eksempel? Også? Altså, så, det er Danmark. Ja, det er Danmark og Tyskland og Sverige. Og, altså, ikke også? Men, ja, det er rigtigt. Så kulturen er hele tiden i spil også. Så der er meget forskel på tværs af kulturer. Ja, det er rigtigt. Carsten, jeg synes, vi er kommet godt omkring mange ting. Men jeg kan da i hvert fald henlede til, hvis man er til at læse de her bøger. Tænker du selv, at de er mest fagrelevante, de her bøger, eller er det til alle de bøger, du skriver? Altså, det er jo virkelig et godt spørgsmål, Claudia, fordi i udgangspunktet, så prøver jeg faktisk at skrive, så i hvert fald en noget bredere kreds skal kunne læse dem end psykoterapeuter, psykologer, psykiater, altså fagpersoner. Ja. Men det bliver jo ofte sådan alligevel, det ender alligevel med, at i hvert fald de terapeutiske afsnit, fordi de her bøger, de rummer jo altid terapeutiske afsnit. Ja. Hvad gør man i terapien? Ja. De er nok primært henvendt til fagpersoner, men for eksempel Skambogen, der står jo en masse om skam, som rækker langt ud over fagpersoner. Så det er ikke noget helt præcis svar på de spørgsmål, så det er på en måde begge dele, ikke også? Ja. Men hvis man vil vide mere om skam, så kan jeg i hvert fald godt anbefale, at man kigger på din bog, Skam, og den kan man jo bare google, så dukker den op. Så. Men Carsten, tak fordi du ville komme. Det var dejligt, du ville gøre os klogere på området. Selv tak.